Hey friends, mit navn er Josefia, og i dag skal jeg fortælle jer om mine 15 first times. Skal jeg tage den igen? Hey friends, mit navn er Josefia, og i dag der skal jeg fortælle jer om mine 15 first times. Så, min første YouTube-video var et Mac-haul. Det var min allerførste video. Jeg havde været i Mac og brugt sådan noget der 3500 kroner og tænkt, yes, nu sætter jeg mig ned, og nu filmer jeg. Og jeg lignede sådan en lille bitte mus, og jeg var meget bange for at snakke til det der kamera. Men den ligger stadig på YouTube, så jeg kan faktisk gå ind og se den. Min første bedste ven, det var nok Nana i børnehaven. Vi startede samme dag. Vi var begge to helt nye, kendte ingen. Og vi blev venner, fordi vi legede i det blå puderum. Så det var hyggeligt, og vi er stadig venner i dag. Min første kæreste var... havde jeg en første kæreste? Måske Martin i 4. klasse. Vi var sådan kærester on and off i hele vores indskolelivet. Han var meget sød. Vi er også rigtig gode venner i dag. Den første sorg, jeg oplevede, var... Jeg tror, jeg var 6 eller sådan noget. Min tiboldemor Jane, hun døde. Jeg har altid vidst, at det var lidt underligt, at vi kendte min tiboldemor, men hun var rigtig, rigtig sød. Og hun døde. Altså, jeg tror ikke, det rigtig gik op for mig, hun var død. Men jeg blev bare så ked af at se alle andre til den der begravelse græde. Så det var lidt trist. Mit første kys var i sådan noget 7. klasse, tror jeg. Vi havde sådan noget skovundervisning, hvor vi cyklede i skoven, og så lavede vi mad over bål og sådan noget. Og så sad vi op på en bakke, og jeg havde meget romantisk. Meget romantisk. Mit første kys. Det første, jeg husker fra mit liv, er nok... Jeg kan huske, at min lille søster blev født, der havde jeg været sådan noget 2,5. Der blev jeg passet min mor og morfar. Og min mor og jeg, vi gik op på marken, og så plukkede vi blomster, og så lavede vi banankage. Og så kan jeg huske bare, at min mor, der sådan går ind ad døren med den her lille fede baby i armene. Det var meget hyggeligt. Det første, jeg selv købte, var... Skal jeg jo til at tænke her. Jeg tror, det var en drøm. Nej, ikke en drøm. Hvad hedder de der? En lavalampe. Jeg var obsessed med lavalamper, da jeg var lille. Jeg havde så mange lavalamper. Og jeg tror, jeg var helt lille, og jeg brugte mine sådan, julegavepenge eller fødselsgavepenge eller sådan noget på at købe en lavalampe. Og jeg tror faktisk stadig, jeg har den oppe på loftet. Jeg var i hvert fald meget glad for den. Den første, jeg var fan af, var... jeg tror, jeg kunne rigtig godt lide... det var også lidt ondt. Det var min far, der påvirker mig til. Men der var en sanger, der hed Christian Junker. Det er ham, der har lavet den der Havana-sang. Jeg kan stadig rigtig godt lide ham i dag. Men det var min første koncert. Det var første gang, jeg fik en autograf af en kendt. I hvert fald i mine øjne. Og jeg tror måske, jeg var ret fan af ham. Min første pinlige oplevelse. Nu skal jeg lige tænke. Jeg har mange pinlige oplevelser. Men hvad for en pinlig oplevelse har jeg? Okay. Min første pinlige oplevelse, den er så pinlig. I hvert fald, når jeg tænker tilbage på den, ikke? Vi var i svømmehallen med skolen. Og vi har svømmet, så gik vi ud, og så skulle vi gøre ordne og sådan noget. Jeg har nok gået i sådan anden klasse eller sådan noget, ikke? Og så skulle vi ordne os, og skulle til at gøre os klar, og så kom jeg i tanke om, at jeg havde glemt at sige noget til Birgit, vores lærer. Så jeg vader bare tilbage ud i svømmehallen, og så finder jeg ud af, at jeg var sådan helt nøgen. Så det var fabulous. Meget pinligt, og det er stadig helt sådan noget, jeg kommer til at tænke på. Første succes. Jeg tror måske, da jeg lærte at læse min første bog. Jeg kan så tydeligt huske, at det var min første bog, jeg læste. Det var om vulkaner. I første klasse tror jeg kunne læse den sådan helt igennem, og jeg elskede den bog. Og min mor var sådan, sådan Jules, stærkt. Min første nederlag var, måske var det til skolefodbold i sådan noget 6. 7. klasse, sådan noget, de satte mig på mål, fordi jeg tror bare, jeg var den, der fyldte allermest ind i det der mål. Og bolden gik lige gennem benene på mig på hjemmebane. Det var lidt pinligt. Det var ikke svidt. Den første gang, jeg fandt ud af, at jeg ville lave YouTube, jeg tror ikke, jeg har sådan et moment, hvor jeg var sådan, this is what I'm gonna do. Men jeg tror, jeg havde set YouTube, siden jeg var 9 år gammel eller sådan noget. Og så da jeg blev 12, så tror jeg, jeg fik den idé om, jeg godt kunne tænke mig at lave en YouTube-kanal på en eller anden måde. Men jeg startede først, da jeg var 15, så jeg tror, jeg havde en meget lang periode, hvor jeg lige skulle overbevise mig selv om, at det var faktisk noget, jeg skulle gøre. Min første aha-oplevelse, jeg ved ikke, om jeg har en aha-oplevelse. Jeg tror, jeg har boet på en gård hele mit liv, hvor vi havde heste. Og jeg plagede mine forældre, men jeg går please måtte få en pony, fordi alle mine veninder red, min moster red, der var heste over det hele. Og så tror jeg, jeg redde 2 minutter på den der hest, før den så kylede mig af. Så jeg ved ikke, om det var en aha-oplevelse, men det gik i hvert fald op for mig, at jeg aldrig nogensinde skulle ride på en hest igen. Den første gang, jeg blev nervøs. Jeg ved ikke, om jeg har en første gang, jeg blev nervøs. Altså, jeg bliver altid nervøs. Jeg er sådan et nervous wreck, ikke? Men altså, det har garanteret været, før jeg skulle sige et eller andet, eller gøre et eller andet foran klassen, eller foran voksne mennesker. Jeg tror, jeg har altid været lidt presset, når jeg skulle snakke foran voksne mennesker. Den første gang, jeg mødte mine fans. Det ved jeg ikke. Den allerførste gang, det var inde i Urban Outfitters, inde i København. Jeg havde lige startet min YouTube-kanal. Og min veninde og jeg, vi skulle ind og have lavet en piercing. Og vi stod i Urban Outfitters lige inden.
Og så kom der en lille pige hen, og jeg var sådan, der var faktisk sådan, ej, er du ikke Josefia? Jeg var sådan, men nej, hvad? Nej, hey. Men det var en rigtig, rigtig god oplevelse. Hun var så sød. Jeg har siddet billede på min telefon, og hendes mor var med og sådan noget, så det var en rigtig, rigtig god oplevelse. Og siden der har der været sindssygt mange siden. Så. Okay, så det var i hvert fald mine 15 first times. Tusind tak, fordi I så med, og I må have det mega monster godt. Hej!